som indkøbselev, så er det klart en fordel, at man er opmærksom på trenden på markedet i forhold til de kvaliteter og produkter, man gerne vil have hjem og sælge i butikkerne. Man kan være forskellige måder at være indkøbselev på. Man kan lægge mere vægt på kvalitet, design og udtryk. Man kan også lægge rigtig meget vægt på pris, hvor meget tjener jeg på min vare, og hvor god kvalitet er det her, jeg får ud i mine butikker. Så der er lidt to forskellige måder at kigge det på. Man kan være både kreativ og mere struktureret og have mere fokus på sine priser.